Jeg stiller op til kommunalvalget for hele Horsens Kommune, men jeg bor i Brædstrup. Her har jeg levet hele mit arbejdsliv, og derfor har jeg valgt, at jeg gerne vil vise jer nogle billeder fra Brædstrup. Jeg står foran Gudenå Hospice her i Brædstrup. Det har virket nu i 2 år, og det er til takket være nogle lokale ildsjæle, og bestemt også takket være nogle visionære regionspolitikere, blandt andet vores egen Anders Kühnau. Jeg er rigtig glad for, at vi har fået et hospice her i kommunen. Rigtig mange vil jo gerne ende deres liv på et hospice, og der er det vigtigt, at vores borgere i kommunen nu har et hospice, der ikke ligger alt for langt væk.